Hey, what's up bros? Vi kan lave noget sygt, noget community-video. Prøv lige at kæft. Vi har nogle idéer, men jeg tror vi er alt for mange, så det er lidt svært at sådan blive enige. Nej, vi er ellers bare foran. Okay, jeg har en god idé. Prøv at se, vi tager alle de her idéer, ikke? Og så smider vi dem op. Dem der giver gnist, dem tager vi og laver noget af. Crunchy, munchy, delightful, divine. I just love eating all of the time. A plate is great if it's filled to the brim. Pieces with fries spilling over the rim. Er du fundet det der? Hvad?